hedder Frida, og i dag så vil jeg gerne lave kylling i karry. Og jeg vil gerne starte med at skylle min ris. Jeg tager min ris og hælder ned i et dørslag, som er i en skål. Og så lader jeg bare hanen løbe med koldt vand ned i, imens jeg begynder at skåre lidt rundt i risene. For at få risene helt rene. Så slukker jeg lige. Og så er det jo smart, så kan man bare lige tage dørslaget op her, og så har man risene her. Og det er altså bare koldt vand, det her. Det er ikke kogende vand endnu. Og de her ris, de skal bare stå, og så skal de koge i 20 minutter cirka. Og bagefter skal de så trække i 5 minutter. Men man skal lige huske at putte lidt salt ned til risen her. Jeg starter lige med at tage mine 2 æbler her. De skal bare skæres i nogle tern. Og man skal jo selvfølgelig lige huske at fjerne kernehusene, fordi at man gider ikke lige pludselig sidde og spise nogle kerner. Det er nok ikke så lækkert. Nu har jeg så fået skåret alle æblerne. Nu vil jeg så tage en porre her. Dem skærer jeg bare i nogle tynde ringe. Den har nogle lag, så de skiller sig ad automatisk. Det er ret sjovt, når man skærer en porre, så hvis man starter nede i bunden, hvor det er hvidt, så er det en helt anden konsistens, end det er oppe i toppen. Nu vil jeg så have taget mig en gulerod her. Og jeg vil lige bare starte med at vise, hvordan jeg skræller guleroden. Jeg tager bare en skræller her, og så skræller jeg den bare. Og jeg har selvfølgelig skyllet min gulerod først, også selvom den skal skrælles. Så skærer jeg enden af her. Og så lader jeg bare lige være med at skære den anden ende af, for den skal altså rives på et rivejern, som står herovre. Der tager jeg den grove side, som du kan se her, og så river jeg altså bare min gulerod der. Nu har jeg ellers fået gjort alt det her færdigt, og jeg har fået skåret alle mine grøntsager, og dem vil jeg lige stille til side. Nu vil jeg lige rydde op og vaske hænder, før jeg begynder på min rå kylling, fordi råt kød og grøntsager, det er altså no-go sammen. Nu har jeg så lige sat sådan en her kasserolle, stor kasserolle over varmen, og så skal man have stegt sit kyllinghed, så jeg hælder lige noget olie her på. Sådan der. Når din kylling så er blevet gennemstegt og gylden, så skal den så hældes over på en tallerken. Jeg har selvfølgelig taget en ny tallerken, for man skal altså ikke blande råt kød og stegt kød. Så fik jeg det hele herover. Og så lader jeg egentlig bare varmen være tændt, fordi nu skal jeg hælde alle mine grøntsager over i gryden. Æblerne og porrerne, og gulerødderne og pastinakkerne. Det skal egentlig bare lige røres rundt her i 5-6 minutter, indtil det lige har fået lidt farve, eller er blevet lidt stegt her. Og så skal man have karryen på bagefter. Nu er mine grøntsager ved at blive godt stegt, og så skal jeg lige have tjekket risene. Og jeg har altså slukket varmen nu, fordi at alt vandet er væk. Nu vil jeg altså have min karry, og der skal bare 2 spiseskær. Sådan her. Det skal bare lige vendes 1 minut rundt her, og så skal man have noget andet på. Det her karry, det dufter virkelig, virkelig godt. Nu er det blevet rørt rundt sammen med de her grøntsager, og det er blevet lige sådan, det er lige blevet stegt lidt, det her karry. Så nu vil jeg hælde mit vand til, og mit kokosmælk til. Det her, det skal lige stå og simre. Det skal altså ikke bulle og koge, men det skal bare stå og simre lige 5-7 minutter, inden du putter kyllingen i. Nu har mit kylling i karry simret, så nu tager jeg lige kyllingen i. Men fordi kyllingen har stået i noget tid, så er den altså blevet lidt kold, så det skal lige have 5 minutter mere. Nu er mit kylling i karry-sovs ved at være færdig med at simre. Jeg vil lige tage min ris her, og de er jo egentlig færdige, de har bare stået og trækket. Og så tager jeg noget ris her op i en tallerken, og så slukker jeg lige min kylling i karryen her. Sådan her. Og så lidt sovs. Og nu er der ret mange grøntsager i, men hvis man har lyst, så kan man også spise en salat til. Ja, jeg har bare at sige velbekomme, og god fornøjelse med det.